Jeg glæder mig. Jeg er mega spændt. Jeg skal starte på ny skole i dag. Altså, jeg glæder mig til vildt meget til at møde de andre i klassen. Jeg har allerede mødt en af drengene, Max. Men jeg glæder mig rigtig meget også til at møde de andre i klassen. Jeg skal selvfølgelig med Max. Ja. Nu skal jeg møde alle de andre i klassen. Jeg håber, det går godt. Jeg krydser fingre.